Jamen altså, jeg er vældig godt tilfreds. Altså sådan på den måde, at altså, de giver jo selvfølgelig først rigtig mening, når, altså, når de der standardpanelerne er der. Fordi de er ligesom altså, sådan en distortion af, af de eksisterende riller der. Ikke? Til at starte med, så havde jeg troet, at leret var meget blødere. Altså sådan, at det kunne blive meget mere sådan, altså klumpet, kan man sige. Sådan med fingeraftryk og sådan noget der. Sådan, det, altså, det er det for hårdt til. Her har vi sådan noget. Nå, der er også skilt lidt her. Hvad synes og du, de huller her? Det kunne det også være, eller det skal være med? Altså, hvad nu siger, det er sådan lidt, det er sådan lidt hæftigt på en eller anden måde. Og det var ikke tilsigtet. Tricket er at få det til, at materialet bliver synligt eller sådan, ikke? Så altså, hvis det hjælper til at få en fornemmelse af materialet, altså hvad det er, at det er keramik, der hænger der, så må de gerne være der. Der er ingen tvivl om, at når jeg ser altså, den deroppe, så tænker jeg straks sådan noget vandmand-agtigt godt. Ja, ja, ja. Og når jeg så er over i vanddyrene, jamen, så ser jeg jo alle mulige altså, ja. Plankton ting og sådan noget i det her. Så, ja, altså, hvis så du skulle helst kunne altså, du ved, samle noget, og uden at det vil samles. Altså sådan, hvis du forstår det, ikke sådan, at du skal ikke guides til at tænke vandmand. Og du skal helst ikke kunne konkludere vandmand. Det skal helst falde fra hinanden. Sådan lige der, hvor at du begynder at synes, at det har form. Så, sådan, så skal det helst kunne opløse sig til... Ej, det var det vist ikke. Det er vist bare en fejl. det skal ikke materialisere sig i en form. Nej. Det er derfor, det her det er meget... godt. Sådan, fordi at der er der også stadigvæk, at det ikke kun er at fortsætte det der i en bevægelse, sådan, som den her er, den her er, og det der nede er. Sådan, der sker alligevel sådan, altså, lidt mere. Det skal jeg lige finde ud af.